Mathisen, ham her, har lavet en lydbog, der hedder 80% af alting er lort. Den er blevet læst op af forfatteren selv, featuring den verdensberømte komiker Doug Stanhope. Here's a big night in Bisbee. Sometimes I'll take 2 Xanax and 2 laxatives at bedtime, and I'll play chicken in my sleep. That's a thrill ride. That's a hometown thrill ride. Kalle Mathisen leverer med denne lydbog et kultur- og samfundskritisk opråb til alle mennesker, der har valgt at sætte børn på denne klode. Denne lydbog er en ny kunstart, hvor der er underlægningsmusik under hele lydbogen. Kalle bruger musikken, hans hjemmebane, som hovedperson i en fortælling om dovenskab. En dirigent er en DJ uden sin laptop. Og det moderne menneske er en livsjockey uden retningssans. Vi sidder oven på livet og tror, at vi kan kontrollere det. Men hvem skal bære din dovne krop, når din hest dør? Hvordan vil du spille din lortemusik, når der ikke er strøm til din DJ-pult? Ja, du skulle have båret hesten, da du var yngre. For nu om dagen er der flere, der dør af fedme end af sult. Sådan vandrer vi igennem vores egen eksistens som en form for misforstået turist, der tager billeder og skriver postkort, men aldrig kommer hjem. Entropi. Alting forgår. Går du med, eller bliver du her? Bliv lige, hvor du står, hvis du tror, at mindre giver mere. Vi falder i søvn i drømmen om at være i live. Og selvom du går i et med tapetet, får du ikke lov at blive. Alting forgår. Hvis du har studeret kemi, vil du kende begrebet entropi. Entropi kan betragtes som en måling af energispredning. Samlet energi har lav entropi, og spredt energi har høj entropi. Der er flere måder, hvorpå energi kan være spredt ud på høj entropi, end der er måder, hvorpå den kan være koncentreret lav entropi. Høj entropi er derfor altid statistisk set mere sandsynlig, og det er grunden til, at entropi er blevet kaldet for tidens pil. Hele universet bevæger sig mere og mere hen imod spredt energi, som er en dårlig ting, hvis man godt kan lide liv. Det totale virvare ligger ude i fremtiden og venter på os. Hvis energi har mulighed for at sprede sig ud, så vil den gøre det. Der er flere måder, på jeg kan spille forkert i et givet musikstykke, sprede energien ud, end der er måder, jeg kan spille rigtigt, holde energien samlet. Der er flere måder, hvorpå jeg kan smadre en cykel, sprede energi, end der er måder, hvorpå jeg kan bygge en samlet energi. Den menneskeligt fede løsning er blot én vej. De dårlige løsninger er et stisystem med 1000 indgange. Det betyder, at rent kemisk og fysisk vil der komme højere og højere entropi i vores univers, som i sidste ende vil udmunde i det totale kaos. Det er der heldigvis mange år til. Og i et menneskes levetid kan man nå at opbygge mange ting med samlet energi og gøre en indsats for, at de forbliver sådan. Men det kræver energi for dig. Kapitalisme. Da jeg gik i folkeskole, var der specielt 2 drenge, der gik 3 klasser over mig, der elskede at drille mig. Det var en dejlig blanding af, at de faktisk syntes, jeg var meget sjov og samtidig meget irriterende og øreteorienbydende. De var begge meget stærkere end mig, og nogle gange tog de fat i mine hænder og slog mig i ansigtet med mine egne hænder, alt imens de råbte, lad være med at slå dig selv, lad være med at slå dig selv, lad være med at slå dig selv. Det er kapitalismen i en nøddeskal. Spacetime. En ledestjerne. Jeg har fulgt lyset fra en stjerne, der døde for mange år siden. Men lyset suser afsted i en lige linje derudad. Men pludselig kommer lyset i nærheden af en kæmpe planet. Og lysets lige linje bliver bøjet på grund af planetens masse, der rent faktisk bøjer tid og rum. Din rolle i den fælles bevidsthed er dette lys i den lige linje. Den fælles bevidsthed er rumtid, spacetime. Se planeten som din egen fødsel. Nu kan du pludselig se lyset nede fra jorden, og dit jegs masse har givet bevidstheden en bue. Men bare rolig, når du er færdig med dette liv, så vil planeten og dens tyngdekraft forsvinde, og den lige linje er genoprettet. Masse fortæller rumtid, spacetime, hvordan den skal bøje, og rumtid fortæller massen, hvordan den skal bevæge sig. John Wheeler, amerikansk fysiker. Vores fysiske liv fortæller bevidstheden, hvordan den skal bøje, og bevidstheden fortæller det fysiske liv, hvordan det skal bevæge sig.
Kalle Mathisen, dansk gøjler. Så. Måske piker din kærlighed til en anden person den dag, han, hun dør. Hvad nu, hvis det at miste et menneske er startskud til, at kærligheden går et lag dybere ind? For mig er det i hvert fald fornemmelsen af, at hvis det føles forkert at skulle sige farvel, så er det fordi, jeg ikke gav nok af mig selv, mens vi var sammen. Det handler om at fyre den af i kærlighedens navn. Alt skal siges, og alt skal gøres. Og måske kan I sammen rive en dag ud af evighedens kalender, som er jeres. Miljøkatastrofer. Indianerne skulle have sagt, vi låner kloden af vores børn. Ja, det er noget af et bombet forsamlingshus, vores børn skal overtage. Forestil dig, at du bliver inviteret til en fest, som du ikke kan melde afbud til, og når du ankommer, er al spruten drukket og al maden et. De andre gæster har kastet op ud over dansegulvet og har smurt deres egen afføring ud over væggene. Det er så din opgave at rydde op efter alt dette. Ikke nok med det, men mens du rydder op, er der en DJ, der spiller sangen WAP af Cardi B på repeat. Hvis du ikke kender WAP, så gå straks ind på YouTube og hør den. Du får brug for at kunne høre den fra dit indre senere i denne lydbog. Og forresten så står WAP for Wet Ass Pussy. Det er den verden, Solvej skal blive voksen i og prøve at være lykkelig i. Holy shit, jeg må gøre noget. Det handler om, at vi voksne med børn må fjerne afføringen fra væggene og få vasket gulv i en allerhelvedes fart. Alt andet er et så ubeskriveligt stort egotrip, at kun aflivning er en mulig løsning på problemet. Indavl. Vi kopierer musik, som nogle andre kopierede for 10 år siden, som igen var en kopi af en kopi. Der er gået indavl i musik, og jeg bør vide det, for jeg er indavlsvisker. Jeg kan spotte indavl lige så hurtigt, som en gazelle kan løbe, og jeg kan lugte slægters selvfedme på meget lang afstand. Modstand Mathisen. Hvordan har du fået det talent, Kalle? Jo, jeg er opvokset i Sønderland. That's it. Der er ikke kommet nye gener til Sønderland i over 200 år. For 3 år siden var jeg hjemme i Rødinge for at holde jul med min familie. Første juledag tog jeg om aftenen ned på den lokale bodega for at se, om der var nogle barndomskammerater, jeg kunne sludre med. Men jeg havde ikke været på bodegaen i mere end 10 minutter, før en ældre kvinde, ja hun har været oppe i 70'erne, begyndte at bage på mig. Og jeg sagde prompte til hende, prøv at høre, du burde finde en på din egen alder. For eksempel min far. Du ved, din bror. Covid-19. Vi lever i en utrolig tid, hvor verden er blevet ramt af en pandemi. Covid-19 har ramt hele kloden med små luftwaffe-agtige kommando-vira-soldater. Verden er blevet banket i knæ, og alle mennesker venter på at kunne komme tilbage til normalen, hvad det så end er. Denne virus gør lige præcis, hvad alle andre levende organismer gør. Den har fundet uberørte jomfru-territorier, nemlig vores kroppe, og så er det bare fuld fart frem over isen. Denne tilsyneladende imperialistiske Voltex World Tour kender vi mennesker jo alt for godt. Kapitalismen har givet grønt lys til al form for territorieudvidelse, vi måtte have lyst til i vækstens hellige navn. Hvorfor kan vi ikke se, at der er vanvittige konsekvenser ved denne underlige her kommer jeg-isme? Og det er lidt komisk, at covid-19-kapitalismen rammer verden på et tidspunkt, hvor vi alle sammen kæmper med at finde en del virkelighed, vi kan blive enige om. Internettet har vist os, at vi bare kan gå ind på 3xw.jegharaltidret.dk og finde den virkelighed, der passer bedst til ens liv. I og med, at vi lever i en verden, hvor 20% af alle mennesker tror, at de regler, samfundet sætter op for at bekæmpe pandemien, ikke passer til dem, fordi en af deres venner har postet en video med en klog mand fra Texas, der mener, at man aldrig skal gøre noget, man ikke har lyst til, ja, så må man sige, at covid-19's timing er perfekt. Det frie marked skal i sin uendelige visdom og grænseløshed nok løse pandemier, uden at folk mister deres personlige frihed. Markedet skal nok løse klimaforandringerne, samtidig med, at du kan overforbruge lige så meget, som hele den vestlige verden har gjort de sidste 30 år. Virkeligheden peger dog mere i en retning af, at naturen går sin gang og kvæler det frie marked, ligesom eføjen i min have langsomt kvæler de træer, den vokser op af. Det er ikke mod natur, der er ved at stille træsko. Nej, det er menneskeheden. Hvis du mener, at kapitalismen støtter din frihed og dit liv, så husk, det er den samme form for støtte, som den elektriske stol giver din røv og ryg. Og andre småting.
kunne få fat i lydbogen ved at sende en mail til kallesworldtour@yahoo.com. Og derefter vil du modtage en WeTransfer-fil. Når du har downloadet den, overfører du 80 kroner på MobilePay, og du har over 4,5 timens underholdning. Hvor de lukter, lukten af dogenskabens frugter. Retfærdigheden er blind, men sandheden må man lugte sig til.